I 2018 døde ca. 7 millioner mennesker på grund af luftforurening på verdensplan. Det har WHO regnet sig frem til. Og antallet er stigende. Det gør luftforurening til en af de allerstørste dræbere, vi kender i dag. Kræft slår kun ca. 2 millioner mennesker ihjel om året på verdensplan. Tuberkulose kun 1,5 million, og malaria kun 400.000. I Danmark ser det ikke så slemt ud. Det går meget bedre end tidligere. I København er der ca. 660 for tidlige dødsfald om året på grund af udendørs luftforurening. Men hvordan var det i gamle dage? Hvordan var det dengang i 1800-tallet, hvor industrialiseringen begyndte, og hvor nye fabrikker med tyk sort røg skød op hele tiden? For at blive klogere på det, har jeg undersøgt, hvordan folk døde i København, hvad de døde af mellem år 1800 og år 1900, det vil sige i den periode, hvor industrialiseringen begyndte i hovedstaden. Tidligere så har forskningen fokuseret mest på de sygdomme og de dødsårsager, som havde at gøre med forurenet vand, affald og dårlig hygiejne. Det giver god mening, for i første halvdel af 1800-tallet, der var der ingen kloakker i København. Der var kun åbne rendestene, der var lokum i gården, og drikkevandet var enten forurenet brøndvand, eller det var overfladevand fra søerne omkring byen. Oven i det så var København indtil 1850'erne lukket inde bag sine volde, og voldsomt overbefolket med sine 130.000 indbyggere. I 1853 der ramte koleraen København og dræbte mere end 4.000 mennesker på få måneder. Kolera skyldes netop vand og mad, som er forurenet af afføring fra mennesker, så det er ikke så mærkeligt, at forskerne har fokuseret på beskidt vand og dårlig hygiejne. Men optegnelserne om dødsårsager fra 1800-tallet peger faktisk på noget andet, en anden årsag. Folk døde nemlig mest af noget, der havde med luften at gøre, og ikke vandet. Den hyppigste dødsårsag var det, som man i begyndelsen af 1800-tallet kaldte brystsyge, og senere så kaldte man det lungesyge. Brystsyge kan ikke oversættes direkte til nutidens sygdomsbetegnelser, men den dækkede over en lang række luftvejssygdomme, hvor de vigtigste var tuberkulose og lungebetændelse. Tuberkulose skyldes en bakterie og smitter via hoste. Den var meget udbredt i 1800-tallets overbefolkede industribyer. Tuberkulose skyldtes altså ikke luftforurening som sådan, men meget tyder på, at luftforurening kan gøre tuberkulose endnu mere dødelig ved at ødelægge lungerne. Lungebetændelse kan skyldes mange forskellige faktorer. For eksempel virus, bakterier eller partikler og forurening i luften. Statistikkerne for dødsårsagerne i København igennem 1800-tallet viser, at dødeligheden af lungebetændelse og andre luftvejssygdomme var stigende frem til omkring 1875, hvorefter de begyndte et langsomt fald, som varede ind i 1900-tallet. Tuberkulosens dødelighed var derimod nogenlunde konstant frem til 1875, hvorefter også den begyndte et kontinuerligt fald ind i 1900-tallet. Så dødeligheden i København havde i høj grad noget med luften at gøre. Men hvor forurenet var luften i byen egentlig? Det er vanskeligt at sige noget om, for vi har ikke nogen målinger fra den tid. Men det er blevet anslået, at forureningen med kulbrinter fra byens brænde- og tørvefyrede ildsteder var ca. 10 gange højere end den forurening, vi har i dag.
WHO har beregnet, at netop fyring med faste brændsler, altså for eksempel med træ, i hjemmene verden over, er årsag til 4 millioner dødsfald om året. Og hvoraf de her 4 millioner, af dem er 47% forårsaget af lungesygdomme. Oven i brændefyringen i København, så kom der også forurening fra de her kulfyrede fabrikker, man havde. I 1862 allerede, der var der ca. 200, og antallet var stigende gennem hele århundredet. Udledningen af forurening fra kulfyring i København toppede først i 1920, men samtidig så voksede byens areal, sådan at luftforureningen som helhed blev mere spredt og fortyndet. Det har sandsynligvis haft stor betydning for det samlede antal dødsfald som følge af lungebetændelse i byen. Så ser vi tilbage på 1800-tallet. Så var luftforurening en vigtig årsag til dødsfald i København. En årsag, som langsomt blev svagere, men som stadig findes i dag. Men for de fleste mennesker i verden i dag, er luftforurening ikke et fortidigt problem. Det er et nutidigt problem, og et stigende problem.